du er 8. Hvor gammel er du? 4 år. 8 og 4. Tak skal du have. Så synes jeg egentlig bare, at I skal få lov til lige at kigge på, hvad det er, vi har her. Hvordan synes I, den ser ud? Det er fjernsyn. Mm. Så der er en skærm i hvert fald. Så kan vi til at kigge på de kort dernede. Du skal jo velkommen til os at kigge med. Kan I se, hvad de forskellige, hvad er det for lidt forskel på de kort der? Hvad er det, de forskellige er? Rødbøffer, ja. Ja. Hvis I nu skulle, hvis jeg siger, at der er en af dem her, der handler om fiskegang, hvad for en tror I så det er? Det var det ikke. Men det er ikke nogen quiz det her. Fordi du sagde det faktisk ikke, at der var den her gang. Så kan det være, at det er fordi, vi ikke er gode nok til at tegne et gang. Så er det nemlig den. I må meget gerne prøve at se, hvad der sker, når I lægger den op på den plade her. Nu skal I ikke gå i chok. Det er ikke farligt. I de danske farvande bliver der hvert år fanget marsvin i fiskenet. De sidder fast og uden mulighed for at komme til overfladen for at få luft, drukner de. På Fjord og Bælt har vi medvirket til at forhindre problemet. Gennem udvikling af pingere kan marsvinet skræmmes væk fra fiskenetten. Pingerne udsender sonarsignaler, som marsvinet opfanger, og de svømmer derfor væk eller udenom fiskenettet. Så vil jeg lige have lov til at stille det her. Det er jo et spørgsmål. Nu har I set den video, vi har lavet her. Hvad synes I om det? Hvis I bare siger. Var det spændende, eller var det måske lidt kedeligt? Var det lidt for hurtigt? Det var spændende. Hvad med hastigheden? Gik det for hurtigt eller for langsomt? Eller var det til at følge med? Det kunne godt forstå, hvad jeg sagde. Godt. Så det var til at forstå. Men det var rigtig fint. Og der vil jeg gerne spørge, forstod du, hvad den gik ud på? Ja? Kan du prøve sådan lige bare kort at forklare mig, hvad den gik ud på? Det er sådan, at marsvin ikke kom ind i nettet. Ja. Jamen det er rigtig, rigtig fint. Så vil jeg sige mange tak. Jeg håber, I synes, det var sjovt. I skal velkommen til at se den igen, hvis I har lyst, og I skal være velkommen til at kigge lidt på kortene, hvis det er. Men ellers så tror jeg, så har vi det, vi skal bruge nu. Ja. Tak. Tak. Tak.